Her blev kølige stæng mod min bande, vige til uro min sejrssind. Ja, din fjord, jeg elsker dit blå humør, i en kugling fra hals og til harbohør. Ja, tak. Ja, men så er det ikke min tid, jeg vil sige. Velkommen til Naser Khader. Sikkerheden var i højsædet, da Naser Khader besøgte Helligåndshuset i Randers. Således var der masser af uniformeret og civilklædt politi omkring stedet. Men der var stor interesse for at høre ham forklare, hvorfor han mener, at kristendommen er bedre end islam. Og efter foredraget fik vi lejlighed til at stille Naser Khader et par spørgsmål. Naser Khader, er det et officielt konservativt synspunkt, at kristendommen er bedre end islam? Altså, det er ikke et synspunkt, der er officielt. Det er, altså, mit foredrag i dag var ikke for at skære ud i pap, hvad der er officielt synspunkt i forhold til det her med, om kristendom er bedre end islam eller ej. Vi har en politisk ordfører, der har skrevet en kronik, hvor hun argumenterer for, at i dag der er kristendom faktisk bedre end islam. Og der siger jeg, jeg er enig, det er faktisk noget, jeg kommer ind på i min sidste bog, Bekendelse fra en kulturkristen muslim, hvor jeg siger, at islam i dag har svært ved at måle sig med kristendom. Men for 1000 år siden, der var islam faktisk bedre end kristendom, så tingene er meget dynamiske. Men i dag, der er islam i krise, islam har store problemer. Der er gået stagnation i det, mangel på udvikling, mangel på fremskridt. Og der giver kristendommen den enkelte kristne større frihed end islam gør for den enkelte. Nu er der jo moderate muslimer og moderate kristne, men der findes også ekstremister inden for de to religioner. Er moderate muslimer så ikke bedre end ekstreme kristne eksempelvis? Altså, sådan kan man ikke stille det op. Altså, der er også ortodokse kristne, men vis mig den kristen og ekstrem gruppe, der går ud og slår folk ihjel med Bibelen i hånd, fordi folk ikke konverterer til kristendom. Det gør de muslimske ekstremister. Så en ting er at være bogstavtro, som mange kristne kan være. Noget andet er at gå ud og slå folk ihjel, eller tvinge dem til at blive som en selv. Ikke? Du er jo selv troende muslim. Når du nu mener, at kristendommen er bedre end islam, hvorfor konverterer du så bare ikke til kristendommen? Men jeg mener også, hvis man synes, en anden religion er bedre end ens egen, så skal man enten konvertere eller reformere. Og jeg har valgt det sidste. Jeg har valgt at blive og hjælpe til med at reformere. Mener du, at islam kan reformeres? Jeg er sikker på, at islam kan reformeres. Det er spørgsmål om vilje. Potentialet er der. Naser Khader, tusind tak skal du have. Det er i orden. Tak.